Det smager urt. Jamen, der er også lidt urt i. Jamen, er det pot? Ja. Jamen, er det alvorligt? Ja. Ja, selvfølgelig bliver du skæv. Nej, ikke af en bid. Jo. Jamen, jeg har jo aldrig rigtig prøvet. Jeg kan ikke inhalere det. Nej. Så det er faktisk første gang, jeg prøver rigtig at smage det. Ja. Man kan godt smage det nu. Ja. Jo. Nej, hvornår kan man mærke noget? Det finder du ud af om en kvarters tid, tror jeg. Du kan godt lige have sagt det i forvejen. Fuck, tænk, hvis det fortsætter. Der er ikke nogen... Nej, men alvorligt, fuck, nu kommer det. Vi skal ikke lave noget ballade ud af det her. Fordi jeg bliver ved mig selv igen. Men så har vi jo stadigvæk stået sådan her. Og det er jo noget pis, fordi så... Jeg snakker også om mig selv. Jeg snakker ikke helt sådan om mig selv. Ej, hvor er det tarveligt det her. Du er nødt til at se det her, når du vil. Jamen, ikke, altså, det er jo nærmest som om, man ikke opfører sig ordentligt, eller hvad det er, ikke? Altså, jeg ved, at vi kom fra. Den der, ja. Eller jo. Fordi det er jo for helvede, det er ligesom om, der er centrum.